Isbjørn forud! Kan vi ikke være oppe i det der tårn der, hvor vi siger, Isbjørn forud! Drej til en tid! Drej til en tid! Jeg trykker alt, hvad jeg kan. Drej! Hey V-Squad! Hvad så der? Det er mig, Versinger. I dag skal vi spille noget Disassembly 3D. Vi spillede det her for et par dage siden, hvor vi simpelthen skilte ad et pengeskab. Og vi spillede en splittet ad en kampvogn. Fuldstændig, det gik faktisk ikke så godt. Det lykkedes os aldrig at gøre det helt og dels. Og så splittede vi ad også en fidget spinner, som vi så sprang i luften. Og det samme gjorde vi med pengeskabet. Jeg spurgte jer, hvad kunne I tænke jer, at vi splittede ad næste gang? Og jeg viste jer alle de forskellige ting og sager, der var. Og ved I hvad? Der var flest kommentarer med Titanic! Og jeg frygtede lidt, at det ville blive Titanic eller rumstationen. Fordi jeg kunne forestille mig, at der er sindssygt mange ting, vi kan splitte ad. Men når I har bedt om det, og jeg spørger jer, hvilken en det skal være, så må jeg hellere gøre det. Jeg må hellere vælge den helt rigtigt. Men inden det er, vi kaster os ud i det, så skal vi have dagens subscriber. Dagens subscriber i dag, det er Niklas Fransen. Tusind tak, fordi du subscriber til V-Man. Niklas Fransen, hvis der ser videoen lige nu, godt kunne tænke dig at være med i V-Squad, så skal du bare trykke på abonner-knappen. Og så husk at trykke på den her klokke, så går du ikke glip af det, hver eneste gang, der kommer en ny video fra Versinger. Men lad os kaste os ind i Titanic og split den ned og få se. Kun 101 af... kun 151 dele. Men der er nogle controls herovre, som vi kan se. Så jeg vil lige se, hvad kan vi gøre her? Kan vi... Vente. Hvis jeg nu vender mig om, er der et isbjerg? Der er jeg med mit isbjerg! Okay, jeg vil lige se, hvad sker der, når vi sejler ind i det. Vi skal fremad. Hurtigere. Ej, vente, vi skal lige udenom isbjerget. Der isbjerg forud! Kan vi ikke være oppe i det der tårn der, hvor vi siger, isbjerg forud! Drej til en tid! Jeg trykker alt, hvad jeg kan. Drej! Kom nu! Drej! Men ved I hvad, jeg har også fundet en masse forskellige Titanic facts frem til jer, fordi jeg tænker, I godt kunne tænke jer at vide noget om Titanic. Og I ved sikkert rigtig mange af dem. For eksempel alle de her redningsbåde. Vidste I, at... Og ja, jeg har det på en liste herovre. Titanic havde 2.200 mennesker ombord, men der var kun redningsbåde til 1.200 af dem. Og det betyder simpelthen, at der var over 1.500 mennesker, som desværre druknede. Det er faktisk ret trist, og hvis man tænker på, at der var op til 900 mennesker, som arbejdede på Titanic, så var der kun lige akkurat redningsbåd nok til dem, der arbejdede, plus 300 mennesker mere. Det er ikke særlig mange redningsbåd. Der er det en regel nu, jeg skulle lige til at sige desværre, det er heldigvis, skal vi sige i stedet for, der er en regel nu til dags om, at der skal være flere redningsbåde, end der er mandskab. Skal vi brems motoren? Okay, det lykkedes os. Vent, vi kan bakke. Perfekt, hvis vi kan bakke, så kan vi lige få lov til at vende ind. Den tvinger os fremad, hver eneste gang, vi prøver at dreje. Okay, når vi forbi? Jeg ved ikke, om vi når forbi. Lad os bare komme fremad. Jeg vil lige se, om motoren lige roterer. Det gør vi faktisk. Øj, vi kan... Og lyden ændrer sig hernede. Det havde jeg faktisk ikke helt regnet med. Skal vi se, om isbjerget er større nedenunder, end det er ovenover? Det er det ikke. Åh, nu rammer den. Det... Øj! Jeg fik faktisk et kæmpe chok. Og vi fik en achievement, der hedder isbjerg forud. Okay, det ser ud til, at det hjælper os med at skille Titanic ad, at vi gjorde det her. Nu skal vi passe på med, at det her ikke kommer for langt ned, og der er et eller andet, vi så skal skille ad af de her ting hernede. Se om jeg kan huske, hvordan det var, vi gjorde. Kan jeg ikke markere de her ting? Det kan jeg godt, sådan der. Jeg skal huske at markere dem en gang, og så kaste med dem. Sådan, ja. Okay, de er vist allerede blevet skillet godt og rundt. Og det betyder nu, at der kommer vand ind i rummene her. Og så begynder skibet højst sandsynligt at synke stille og roligt. Ja, det er faktisk begyndt at synke, så vi skal vi risikerer at skulle skille det her skib ad ned under jorden. Så jeg må hellere se at komme i gang. Jeg går stærkt ud fra, at vi måske lige kan... Ja, vi kan lige rive en skorsten af her. Sådan der, men lidt. Ja, er jeg afsted med den? Kan vi splitte skibet ad midt i det her? Jeg tror faktisk, det her skib kan splitte sig ad sådan på midten. Lad os lige få skorstenen af til at starte med. Sådan der. Der er ikke sådan noget på skorstenen, man kan tage af, vel? Jeg håber, jeg er der i hvert fald ikke. Øj, det larmer. Det larmer godt og grundigt, Messi. Sådan der, væk. Det skal vi lige huske. Ikke noget med foran her i vandet. Og det er jo så faktisk sådan, at nu hvor jeg kiggede ned her, hvor alle tingene lå hernede. Øj, vent! Der er lige faldet motor ud. Den kan vi... Kan vi splitte noget af den ad? Der er i hvert fald noget der, der kunne splittes lidt ad. Er der noget der på den, der kan splittes ad? Fordi det lykkedes os jo ikke at skille kampvognen fuldstændig ad. Der var en lille bitte del, vi aldrig fandt. Nej, der er flere og flere rum. Nej. Der skete det. Der knækkede Titanic midt over, fordi den Titanic faktisk sank. Der knækkede den også midt over. Og så røg den første del ned på havbunden. Det betyder, at vi skal være ned under havet lige om lidt. Og så anden del, den tippede op med vejret i bunden i vejret, og så sank den nedad. Men Titanic ligger lige i øjeblikket på
3,7 km dybde nede i havet. Det er meget, meget svært at komme derned. Og der er så stort et tryk, at man skal have en kulenorm. Og fik vi lige reddet bagenden af det. Man skal have en kulenorm tyk glas i sin ubåd for at komme derned. Men der er nogen, der har været dernede og i hvert fald fundet den. Kan jeg hive de her... Jeg kan ikke hive dem helt af nu, de her ror her. Nej, der kræver nogle forskellige ting. Vi kan i hvert fald starte med at tage den der og den der del. Kan vi, og så kan vi rive den der del. Det her kommer til at blive... Jeg tror muligvis, vi ender ud i, at det bliver lidt... Et helvede at få pat. Kan jeg tage den ud endnu? Hvad med den her? Den kan jeg ikke tage ud endnu. Hvad er det, der er i vejen her? Er det den her del af maskinen, der... Nu begynder jeg bare at hive et eller andet her. Sådan. Kom så. Hiv ud. den spassede fuldstændig ud. Lad os lige kaste den lidt væk her. Nu ser det vist ud til, at den sank. Så nu synker den helt. Nu synker den helt alene. Lad os lige rive nogle flere ting af her. Og det er jo sådan, at der har faktisk været nogle teorier om, at hvis Titanic, mens den sejlede fremad her imod isbjerget, havde drejet med det samme og ikke prøvet at bremse, mens den havde drejet, så havde den kunnet få en stor nok vinkel til at komme forbi isbjerget. Men det kan man jo ikke helt vide, for man ved ikke, hvor stort isbjerget var egentlig. Er der noget af det der, jeg kan rive af her? Det ser vist ud til, det her flyder. Jamen, det er da meget heldigt. Der er heldigvis ikke nogen passagerer på den her. Det er jeg lidt glad for, fordi ellers skulle jeg nok have reddet en masse af dem. Jeg kan godt få lov til at splitte den noget mere. Lad os... Kom i gang med at splitte den. Sådan der. Og så den der del. Så røg den del også af. Er der flere sider her? Der er en side mere her. Super. Og det, jeg var faktisk meget interesseret i alting omkring Titanic. Og hele det. Fordi det fascinerede mig bare. Fordi det var jo det største skib på sit daværende tidspunkt. Og man mente, at det var usynkeligt. Og det var så selvfølgelig ærgerligt, at man tog fejl. Og det var en af grundene til, at man ikke havde nok redningsveste. Det var fordi, at man simpelthen mente, at det her skib, det kan ikke synke. Det er simpelthen for stort til, at det ikke kan synke. Og så lavede man den kæmpe, kæmpe fejl. Skibet sejlede i 1812 afsted, og det skulle sejle fra Southampton over til New York, men nåede aldrig nogensinde frem. Den 10. april sejlede det afsted. Den 15. april stødte på et isbjerg og sank. Og mødte sin ende på sin jomfrurejse. Inden det var, den sejlede afsted fra Southampton til New York, så tog den lige en tur hen forbi Irland og Frankrig og samlede nogle passagerer op. Det var de rigeste af de rige, som sad her i de her spisesal og spiste. Og hvis nogen af jer har set Titanic-filmen, så kan I måske genkende den her lige her. Det var sikkert, hvor Rose eller Jack kom ned, og så Rose stod her og ventede på dem. Ham, hende. Okay, jeg kan huske, hvem jeg nævnte først. Og så var der naturligvis herude over foran, hvor det var, de sagde, I'm the king of the world! Det var så måske en lille smule uheldig udtalelse. Men ja, ak og ved. Kan vi skinne noget mere af det her? Det kan vi sådan set ikke. Jeg håber faktisk lidt, at jeg kan få lov til at hive de her borde af. Jeg havde virkelig håbet på, at jeg kunne få lov til at hive de her borde. Men det er simpelthen en hel sektion, vi lige får lov til at splitte ad her. Jeg håber, at jeg kunne få lov til at kaste med de her borde der. Men det er været ned her. Ja, lad mig få den her sektion ud også. Lad mig nu, kom nu. Giv nu slip. Det er faktisk... Jeg kan ikke huske, om det er fordelen eller bagdelen. Jeg tror faktisk, det er bagdelen, som var meget sådan... Den faldt meget fra hinanden, da den faldt ned. Og derfor... jeg kan stadig ikke få lov til at skille det her. Så var den spredt meget mere end fordelen var muligvis. Der er sikkert nogen af jer i kommentaren, der kan huske det. Og... Derfor så, vi skal jo få det til at lide den ægte havbund her. Altså, hvis der havde været en rigtig havbund her, så havde vi nok fået propper for ørerne. Og der havde været meget, meget mørkt. Men vi skal da bare se, om vi kan få... okay, jeg tror lige, de her redningsbåde, de... Kan vi ikke skille redningsbådene af? Jo, af med redningsbådene her. Og de flyder ovenpå. Og det er godt. Hvorfor? Nej, vi skulle have taget redningsbådene af. Ej, alle de mennesker, der har gået og brugt redningsbådene. Okay, alle jer, der ligger i vandet, tag lige en redningsbåd. Dem er jeg, der ikke klarer den. Sådan der. Og det sprøjter godt med vandet. Ja, så kan I lige... I kan svømme hen til isbjerget, og så kan I bo heroppe, som jeg var i en eller anden pingvin, eller en isbjørn måske. Isbjørn? Prøv vist nok isbjerg nogle gange til lige at holde en lille pause. Jeg vil altså rigtig gerne have de her... kom lige væk med den her. Og væk med den her. Jeg vil gerne have de her rotorer af. Hvordan kommer er der nogen af dem, jeg kan tage? Der er ikke nogen af dem, jeg kan tage endnu. Jeg kan garanteret tage den her motor af først. Ja, lad os lige tage den her side af her. Og så tage den her af. Og den her... Så!
Okay, så nu har jeg luret. Nu har jeg luret. Den her skal lige her. Var det hele rotoren? Jeg kan ikke tage de der af. Okay, det var en rotor. Kan jeg tage den her rotor af nu? Jeg kan ikke tage den af nu. Hvorfor kan jeg ikke tage den af? Okay, den er inde i en anden motor. Den var jo styret på, at man brændte kul. Så den havde nogle enorme store kulovne, som er dem her hernede. Det tror jeg muligvis, det er. Og så var der store nogle folk, de stod og læssede kul ind i. En masse kul ind i. Og så var det sejlede den simpelthen på damp. Et ordentligt stort damptryk. En kæmpe damp. Jeg skulle til at sige lokomotiv, men det var jo ikke lokomotiv. Det var jo en færge. Og som jeg også har nævnt tidligere, største af sin slags. Den var 269 meter lang og 53 meter bred. Så det var noget en løbetur, hvis man løb fra den ene ende til den anden. Nu har vi fjernet den her kæft. Hvor er de? Hey, jeg vil hive de der ud selv. Jeg har ikke lyst til, at de falder ud, når det er, at jeg hiver dem ud. Okay, nu det må vi så leve med. Vi tager den her ud her, og så fald lige ud den der. Ud med den. Og så falder den automatisk ud, lidt snakke slip. Træls. Sådan der, og den der del der. Hvad med den her del? Er den fri? Jeg ved ikke, nu er den i hvert fald fri. Og med den her del her? Er der noget på den? Kan vi rive trappen af for sig selv? Jeg tror ikke, vi kan rive trappen af for sig selv. Nu er vi nået til den forreste del. Nu har vi smadret den bagerste del. Godt og grundigt. Altså, kan vi... Væk med den der. Vi skal væk med den her. Kom nu, væk. Nå, okay, den gider jeg ikke rigtig væk. Lad os bare gå videre til det næste del her. Jeg havde, som jeg nævnte tidligere, jeg havde faktisk rygtet, at Titanic ville have sådan flere tusind dele. Men jeg tænker, okay, så realistisk er det her spil, ikke? Fit 1-spilleren var faktisk forholdsvis realistisk. Det var samtlige små dele, der var. Men, og pengeskabet også nogenlunde realistisk. Men heldigvis kan man sige, at Titanic er ikke, fordi så skulle vi nok have fjernet sømmene for de her brædder her, og vi skulle have fjernet hængslerne for vinduerne og sådan noget. Så ham, der har lavet spillet, jeg er glad for, at han ikke har det. Spillet kostede penge. Der var nogen, der spurgte mig sidste gang, og spillet kostede penge. Det koster penge. Hvis det er, vi tjekker ud, så er det på Steam. Det findes vist nok også til telefonen, så der er også link til inde på apps, og jeg ved ikke, om det er på App Store, hvad for Play, Google Play App Store, og iTunes App Store, om det koster penge derinde. Men der er i hvert fald link til det, så kan I lige tjekke det ud, hvis det er, I sidder på for eksempel telefonen. Sådan, der røg kublen. Der røg kublen simpelthen lige en omgang der. Der er et ordentligt... Kan jeg få lov til at hive den her ud? Jeg vil høre... Bup! Og hvad med den her? Bup! Så ryger den bare ud. Bustændig. Men er der flere Titan facts, som det er, at... Jeg tror faktisk, jeg har fået nævnt den alle sammen stort set. Sådan der. Hvis I har nogle spændende Titanic facts, som jeg ikke har nævnt, så må I meget gerne komme med dem ned i kommentarerne. Og Titanic, hele det med, at der ikke var nok mennesker ombord, og det med isbjerg og sådan noget, det satte jo en præcedens for den måde, hvorpå at man sørgede for sikkerheden på en båd. Man troede i hvert fald, man sørgede for ikke igen at så have den hybris, som det hedder, den hårdmod at tro, at en båd den var usynkelig, uanset den størrelse. Nu kan jeg overhovedet rive de her fra hinanden? Det virker som om, at de røger på havbunden. Sådan der. Nu skræller vi lige skelettet ad her. Sådan. Lad os tage øverste dæk af her. Men det var også, da det var, at Titanic var ved at synke, skød de en masse raketter op i luften. Og der var faktisk en båd, der var så tæt på, at den kunne have reddet en masse mennesker. Men de troede bare, at Titanic var i gang med at fejre deres tur. Og derfor så kom de ikke dem ikke til undsætning med deres nødraketter. Og så videre. Og det er jo selvfølgelig super synd, fordi hvis der kunne have været rigtig mange flere mennesker, der kunne have reddet, så havde det været meget bedre naturligvis. Kan vi få den her? Og det er kaptajnens her. Den, kan jeg vide, om den flød ikke opad? Kan vi se kaptajnen? Han er ikke gået ned med sit skib, vel? Og hvad var det, jeg fik trykket på det? Lad os lige få den her væk her. Okay, den havde jeg regnet med lidt flød opad, for det gjorde alle de andre ting. Hvad? Det her hjul her, er det... Jeg kom til at kalde det hjul, men det er jo ror. Skal jeg virkelig skille de her? Kan I høre det? Jeg synes, man kunne høre nogle folk.
Jeg tror heldigvis ikke... Jeg... Det lyder som om, man kan høre nogle folk under vandet her. Men jeg vil gerne have... Sådan der. Jeg håber ikke, at de der, der ror og det der håndtag der, det kommer til at være i vejen for vores... at klare det her. Fordi jeg kunne godt tænke mig at få unlocket bomben, sådan så vi kan sprænge Titanic i luften. Det kunne være ret griner, sådan så det er os, der er skyldige i Titanic sinker, og vi kan ændre historien. Og det ikke er... Vent lidt. Flod den lige op af der. Der er i hvert fald plads til både Jack og Rose på det der, vil jeg lige våge at påstå. Der kan hun ikke... der er ikke nogen af dem, der kan komme og sige, der er ikke plads til dig på den der... den der dør der. Nu skal vi lige ned i den anden ende her, og så lige få styr på det. Men jeg kunne altså godt tænke mig at få lov til... Ja, lad os lige kaste den væk. Og få lov til at ændre fortiden. Og så kan det stå i historiebøgerne af Versinger. Okay, der... Øj, nej, det der, det var den Jack og Rose, de mødtes på. Det var under kuplen. Det var jo her, de mødtes. Ja, det var så romantisk. Lige hernede. Hold da op, det er faktisk... Der er forholdsvis detaljeret, var. Kan vi komme endnu længere ned? Er der en tredje... Tredje... Oh, der er ikke rigtig noget. Der er ikke noget tredjeklasses dæk. Jo, måske er det hernede. Nah. Ej, det tror jeg sgu ikke. Det tror jeg ikke. Men lad os i hvert fald få splittet det der. Det flød. Der er noget mere, de kan... Kan jeg... Ej, jeg skal huske at tage de her side væk her, fordi hvis jeg bare havde heddet hele den der side af der, ikke? Hvad med den der? Er der en side væk her? Der er ikke noget side væk, det er godt. Okay, ud til siden, der er her. Så vi kan lede efter dig senere, når det er, den kommer og siger, du mangler en del, Versinger. Der er en enkelt del, du mangler at skille. Sådan her. Sådan der. Ej, og det her spil, det er faktisk rigtig rart at være lidt destruktiv i det. Så okay, er der noget her på den her? Fordi jeg kunne godt mistænke, der muligvis var noget på den her. Det var der i hvert fald. 18 dele er der tilbage. Og hvad med de her borde her? Øj, ups. Der kom jeg til at smadre det, inden det var den del, der var noget til. 16 dele. Kan jeg tage dem her? Åh, jeg skal tage dem her individuelt af. Kan jeg tage den endnu mere individuelt? Nu vil jeg lige være sikker på, at jeg ikke kommer til at... Hvorfor er det, du splasher rundt der? Hold op med at splash rundt på den måde. Sådan der. Den stoppede heldigvis. Der er ikke nogen flere af de der dele, vel? Der er ikke nogen sider. Godt. Super, mand. Der er de her roer og sådan noget. Jeg håber ikke. Jeg håber virkelig ikke. Vitterlig ikke, at det kommer til at ødelægge det. Kan jeg ikke? Det kunne jeg ikke. Jeg prøvede virkelig at dreje det og vende det og... Nu prøver vi at snurre rundt på det igen. Den falder ikke ind. Hvad skete der? Hvad var det der? Var der noget, jeg kastede med? Jeg ved ikke, om det er noget, jeg har kastet med. Er der noget herhen? Der er i hvert fald noget her. Ja, selvfølgelig har jeg kastet med det alt det her i år. Men jeg er bare, som sagt, bange for, at der er en eller anden lille del, som jeg kommer til at mangle. Nå, 14 dele igen. Lad os komme i gang med at skille det ad. Har vi fjernet hele sideskillet? Det tror jeg, vi har. Sådan der, 11 dele igen. Tror I ikke, der kan gemme sig 11 dele her? 10. 9. Nå, hey. Wow. Det var som om, den prøvede at angribe mig der. Det var som om, den prøvede at angribe mig. 10, 9. Og var det virkelig en stor del der? 8. 7. 6. 5. Altså, 4. Åh, nej. Der er 4 dele nu. Og jeg kan ikke finde den. Og jeg håber ikke, at det er 3 dele i alt eller sådan noget. Fordi så jeg bliver nødt til at... Kan jeg ikke tage en eller anden sådan lille stykke her? Og så ramme de der. Jeg kan i hvert fald høre, at jeg bliver ramt. Øj, hvad skete det der? Åh, jeg kommer lidt. Jeg tror, jeg kommer til at kylde det. Rigtig meget er på mig til. Hvad er det, vi mangler her? Op ved overfladen gemmer sig de her to. Og jeg tror muligvis, at de her to tæller med. Det gjorde de ikke. Vi mangler stadig 4 dele. Det var helt utroligt. Jeg kan ikke finde ud af, hvor de 4 sidste dele er. Hvad de skulle sidde fast på, eller noget som helst. Det er rimelig meget kaos hernede.
Der er ingenting. Er det bagdelen af det? De her, de sidder i hvert fald også fast her. Er der noget op overfladen? Kan det være noget af det, der ligger oppe i overfladen? For det har jeg ikke undersøgt så meget af. Er der noget her? Der, det er i hvert fald et stykke bræt, der flyder lidt her. Er der noget der? Der kan en side eller sådan noget, der sidder løst her. I forhold til... Nej, det tror jeg ikke. Hvad med noget der? Er der noget af det, der gemmer sig lige her? Er der et bord eller sådan noget, der ligger nogen på? En Jack and Rose, man lige kan skille lidt ekstra ad. Hvad med noget af det her? Er der nogen af jer her? Dig her? What? Jeg har løftet isbjerget. Kan vi løfte isbjerget? Jeg vil lige prøve at se, om vi kan løfte isbjerget. Hvis vi nu tager et stykke træ, der flyder her. Og så ned under isbjerget. Kom, ned under isbjerget. Og så her. Ej, vi kan løfte hele isbjerget. Ej, okay. Vi skal løfte endnu mere. Sådan der. Det her, det er et stort stykke. Det kan det sikkert løfte isbjerget godt og grundigt. Sådan der. Øj, vi løfter næsten isbjerget ned under jorden. Eller op over vandet hedder det ikke, under jorden. Op over vandet. Så nu er der mere isbjerg over vandet, end der under vandet. Hvilket ikke er sådan, det isbjerg fungerer rigtigt. Men det her træ vejer rimelig meget, så det kan åbenbart lige løfte isbjerget. Ja, yes, det er nemlig sådan, det fungerer. Okay, lad os... Ej, nu skal jeg ned under her med den her. Kom her. Ned under. Sådan der. Løft isbjerget. Men kan vi rulle isbjerget rundt? Det er næsten lige før, vi kan rulle det rundt, hvis det var... Hvis vi nu løfter den her gang. Nu handler det ikke så meget om at samle... Og vi rykker isbjerget fuldstændig. Det kunne vi da bare gjort fra start af. Det handler ikke så meget om at skille tingene ad. Det handler nu mere bare om at flytte det isbjerget. Vent lidt. Kan jeg skille isbjerget? Jeg kan simpelthen rykke isbjerget. Ej, hvis det er meningen, jeg kan skille her isbjerget ad. Eller skal jeg skille isbjerget ad, så bliver jeg en lille smule trist. Er der noget af det? At jeg kan skille ad her? Jeg tror ikke, der er noget af det. Det er en stor klump. Men jeg vidste... Okay. Jamen okay, vi kan simpelthen skille isbjerget af. Der mangler stadig 4 dele, og jeg ved vitterlig ikke, hvad det er for nogle dele der. Jeg har let efter dem alle sammen. Spørgsmålet er det nogle af de her ting, der ligger her? Nej, jeg tror ikke, fordi jeg... Nå, det var noget, der lå nede på havbunden der. Fordi... Der er også... Ej, de stakkels redningsbåde. Kan vi lige få dem til at vende den rigtige vej? Ja, nej, okay. Det kunne det så ikke rigtigt. Men... hvad kan det være? Jeg ved det ikke. Altså, der er jo stadig de her ting. Og jeg ved ikke, om de tæller for sådan 3 ting eller sådan noget. Om det er meningen, jeg sådan skal skille dem sådan meget mere ad. Fordi jeg kan ikke rigtig... Nu blev den af der. Jeg kan ikke rigtig få den her af. Prøv at se. Jeg prøver alt, hvad jeg kan. Dreje den ene eller den anden vej. Jeg har også prøvet at tage nogle kæmpemæssige ting og sager. Og så... Altså, jeg kan dreje det her hjul rundt og ikke andet. Og så slå ind i den, og de falder stadig ikke af. Og jeg ved ikke, om det er meningen, de skal falde af. Men hvis det er, så bliver jeg en lille smule trist. For jeg kunne helt vildt godt have tænkt mig at sprænge det her Titanic i luften. Men jeg vil prøve lige at lede lidt mere videre. Og hvis det er, det ikke lykkes, så må vi jo i hvert fald kalde et nederlag. Desværre endnu en gang. Og så kan det være, at jeg måske en anden gang kan gøre det off-cam. Og så kan vi få lov til at springe Titanic i luften. Men nu vil jeg først lede efter hvilken del det kan være lidt mere endnu, inden vi giver op. Vi mangler kun 4 dele, og jeg har nu brugt en halv time på at finde ud af det. Eller, ja, vi har brugt en halv time på at skille den her ad, alt i alt. Og jeg har let samtlige ting ad. Altså, jeg kiggede, hvad er det den her? Hvad er det den her? Havde jeg glemt et gulv på det? Har jeg glemt en sidevæg? Er det den her sidevæg, jeg kan tage her? Er det gulvet her? Er det det her? Er der en dør, jeg skal tage? Ja, kan det være den der ting der, jeg skal tage? Det var det ikke. Jeg kan ikke finde det. Jeg kan virkelig ikke finde noget at finde det. Og jeg er super ked af det, for jeg har godt tænkt mig at have ændret historien. Og om Titanic, at Titanic blev sprunget i luften. Og det ikke var et isbjerg, som var skyld i det. Men det kunne vi simpelthen ikke. Så det er ked af. Vi må tage endnu et nederlag. Og så hoppe ud i menuen her. Exit to main menu. Men uanset hvad, tusind tak fordi I har set med alle sammen. Der er rig mulighed. I må meget gerne komme ned i kommentarerne, hvad det er, I kunne tænke jer, at vi skal skille. Næste gang, skal det være et bord? Skal det være en lampe? Skal det være en lommekniv? Det faktisk være meget spændende med en lommekniv. Et stetoskop, eller mikroskop hedder det. Et antik vogn, en robot, en cykel, en stol, en vandvarmer, et hus, en harddisk, en blender, en kaffemaskine, en håndvask, en legovogn, en Hellfire-missil, en skruetrækker, en riskoger, hvis nogen af jer måske godt kan lide at koge ris, så godt kunne tænke sig, hvordan ser den ud. Der er en mobiltelefon, en gammeldags mobiltelefon fra Nokia,
det kan man nå, en jigsaw, en bil, en toaster, en kaffe grinder, et fly, et helt fly, mand. Ej, det bliver ligesom kampvognen og Titanic, for ikke skidt derude. En tog, en elevator, en lommelygte, en tablet, en DVD-afspiller, en skyskraber, en kæmpestor skyskraber, et toilet, et teleskop, en hårdtør, en computer, en rumstation, en drone, et hoverboard, en helikopter, en controller, TV, en ubåd, en klovmaskine eller en Formel 1-bil. Dem, som jeg ikke har nævnt, som er fitnessspinneren, rumstationen, kampvogn og pengeskabet. Dem splittet ad i første episode, så hvis I kunne tænke jer at se det, så skal I lige finde den. Og men ellers så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I har set med alle sammen den her video. Hvis I godt kunne tænke jer at se meget mere fra Værsinger, skal I bare trykke lige dernede, hvor der står mere. Og så ses vi i næste video. Hej, V-Squad!